Halløjse folkens, og velkommen tilbage til Vi Bygger Bare, sammen med Nana LB. Hej, goddag, velkommen, halløj. Ja, og det er mig, som der er der, Mr. Fawzi. Ja, det er så mig, der er Nana, åbenbart, hvis vi bruger udlukkelsesmetoden. Og siger, vi er to, der er en af Mr. Fawzi, og det er dig, så må jeg være Nana, ikke? Godt, så er vi ligesom i gang. Ja, yeah, whatever. Ja, yeah, whatever. Yes, og jeg har opdaget en lille fejl, så jeg skal til at lave det her forfra igen. Det bliver dejligt. Jeg smadrer lige spillertunnel imens. Ej, det må du ikke. Jo, jeg basher zombies, og så var der bare sådan en, der lige var der. Og lige, ja. Yeah. Men jeg regner med at lave den her nederste tribune færdig, og så begynde at lave den bagende der, whatever. Jeg regner med at lave absolut ingenting. Ja, det er godt. Det er godt, du har. Ja, det er godt, du har. Oh my god. Jeg laver spillertunnel. Jeg havde med at lave det fejl igen, tror jeg. Om du bare kan blive ved med at lave de fejl? Jeg laver ikke andet en fejl. Det er ligesom mit trademark. Boom. Jeg er nok rigtig stolt af, hva'? Yes! Det er noget værre noget. Det er noget værre noget. Boom. Nå, så det var bare ned der. Yes, men ja. Er det nu også forkert, eller hvad? Nej, den dækker der. Øj. Dumme, Mr. Fawzi. Dumme? Nå, det er fordi, du bruger dem der også. Hvorfor gør du det? Nå, det er noget ondt. Boom. Godt nok nogle bitte omklædningsrum, du har. Men det er fordi, jeg skal udvide dem den. Nej, men det er fordi, jeg vil udvide dem den her vej. Men jeg skal også have plads til bruser og sådan noget, så jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg lige kan gøre det, uden at det bliver for mærkeligt. Prøv også frem. Og det værste, det bliver bare at skulle lave de to omklædningsrum ens. Det magter jeg slet ikke. Eller så bare lave den ene først, og så lave noget andet, og så vende tilbage til det en dag, hvor du finder det. Ja, det er rigtigt. Bum. Helt korrekt. Simpelthen så fuld af gode idéer. Og jeg laver ikke andet at flyve frem og tilbage. Bare tjekke om det er det passer noget. Ja. Bare for ikke at lave flere fejl. Bum. Jamen altså. Det kan ikke være lige godt hver gang. Er det sådan der det er, eller hvad? Er det sådan der, eller hvad? Ja, er det sådan der? Er det sådan, we lie, ja? Er det sådan, vi gør det? Hvad er det så? Ej, vi skulle næsten spille det der farming simulator, når det er så nu, vi snakker også sådan her. Farmer simulator? Det der simfarm. Nå, ikke? Simfarm. Hvordan er det samme som farming simulator? Det er bare ligesom... Kender du SimCity for eksempel? Ja. Ja, sådan noget. Eller et eller andet. Det er meget hyggeligt. Nogen, der siger. Nede på plejehjem siger det, at det er hyggeligt. Det ved jeg ikke. Det jeg kommer ikke sådan nogle steder. Nå, nej. Åh, nej, det er rigtigt. Det er kun dig, der gør det. Er det mig, der gør det? Mhm. Det er for det, jeg mærker. Det må være, mens jeg går i søvn så, fordi jeg har ikke lige bemærket. Nej, men gør det ikke det, når der er sådan, du er med børnehaven nede og besøger de gamle mennesker? Jo, men det er når jeg... Det er mine børn. Det er mine børn, som er jeg har din, fanget. Har du børn? Ja, som jeg har fanget. Wow. Logisk have. Hold da kæft. Altså, jeg kendte dig et halvt år. Det er første gang, jeg hører om det. Hold da kæft. Jamen det er jo heller ikke sådan noget, man går fortæller folk. Det vil også være dumt at smide sådan noget her på YouTube, ikke? Så folk lige pludselig ved de bare, at jeg... De ved rigtig mange ting i forvejen. Det er ikke noget, jeg har fortalt dem. Sladrer du? Ja, det gør jeg. Jeg deler alt. Jeg deler alt med mine subs. At jeg ikke kunne stole på dig. Mhm. I løgner. Ja. Boy, hvor er jeg skuffet lige nu? Kan sgu ikke... beskrive skuffet. Kan ikke være lige godt hver gang. Det kan jeg da høre. 6. Hvad siger du? Siger den 6. Hvad siger du? Det er fordi, at der skal være 6 blokser her. Bum. Oh. Har du lyst til at fiske? Har du lyst til at fiske? Ja. Nå, men skal vi ikke tage ud og fiske så? Jo, skal vi gøre det. Vi kan lave en sø. Vi laver en sø. Stadion. Og så fisker vi lige midt i på banen. Det vil jeg så godt lige gøre lidt. Bum. Men jeg tror, jeg har faktisk en god fornemmelse med det her byggeri her. Ja, men jeg tror da heller ikke, det bliver helt skidt. Nej. Ej, det tror jeg også bliver rigtig fint faktisk. Jeg håber det. Nu har vi jo forsøgt at bygge nogle stadions før, så måske ikke lige er blevet helt så vellykket. Ja. Men vi har faktisk et amerikansk fodboldstadion til ikke. Ja, men vi har det er tekniske problemer lige nu. Så dem kan vi desværre ikke rigtig lige gøre så meget ved. Ikke lige nu i hvert fald. Nej. Men det kunne vi ellers godt tænke os at vise os, eller vise jer en dag, når vi lige kommer så langt. Det er så bruser herinde på et eller andet tidspunkt. Præcis. Men vi er ikke kommet så langt endnu. Men når det kommer, så skal jeg lige nok få det at vide. Og vi skal nok vise jer det lige så hurtigt, som det bliver muligt.
Bum. Der er lige et hops. Haps. Men det er skide fedt. Og I vil elske det for evigt. Ja, det blev faktisk bygget dengang der var Super Bowl i der i 2012. Lige omkring, var det ikke? Jo, det tror jeg. Det var lige op til i hvert fald. Yes. Mere eller mindre. Præcis, mand. Præcis. Præcis sådan der. Og lige vi prøver at lave nogle. Jeg kan man gøre det sådan her, så lægger den her ovenpå. Ikke? Dem her så. Det bliver del med godt nok nogle høje bænke også. Godt det? Ja, men hvordan er det nu, vi plejer at lave dem her? Dem, så vi har lavet dem før, dem her. Og hvis jeg lægger sådan lidt ovenpå, så man sådan, det sådan ligner... Hvor er du hen? Ja, prøv at komme ned i hullet. Prøv at komme ned. Så laver jeg dem sådan hele vejen rundt, den her. Wow. Det bliver lidt lille, gør det ikke det? Hvad er det, skal være? Det. Skal det være bænke, eller? Ja, det skulle være sådan hele vejen rundt, sådan her, du ved, sådan her. Mm. Men det bliver bare så høje, at det kan man ikke rigtig det gøre. Det gør de. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man lige gør det. Altså, du kunne jo bare tage... Det ved jeg faktisk godt. Det ved jeg faktisk godt. Prøv at se her. Måske man kan gøre sådan her. Gør du lige? Jeg kigger. Hvor for delen? Det er delen med keder, der ligger om sådan en Facebook-lyd lige pludselig. Nå. Så bare bygge derinde eller noget. Nå, ja, sådan der. Det var faktisk en god idé. Man sådan kan vende dem om sådan her. Nemlig ja. Sådan der. Så bare have dem sådan her, du ved. Så skal den bare lige stå ind mod. Så er det der, hvis nu... det ligner at gå ind i noget gris det her. Hvis nu de står, lad os sige, at det er ind mod væggen. Mm. Det her, det er væggen, det her. Ja, det gør jeg altså. Fuck det. Sådan vi gør det. Okay, forvirrende. Tak fordi du lige... God kender ikke, du står og bare kigger helt målløs. Ja, yeah, whatever. Held og lykke med det, ikke? jo. Boom. Nej, der er en creeper. Nej. Goddag, du. Ja, det er godt, du har i. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Hvad siger du? Jeg siger 6. Jeg vil altså bare lige sådan her gutter, fordi at... Det var et del med dumt gjort, det var. Hvad har du nu gjort? Det var jeg smadrede bare hele min egen ting, fordi jeg lige tænkte, ej, nu kunne vi lige en smadre. Ej, nu passer det bare. Ja, passer det bare nu. Det passer bare. Daily. Det var forkert, det der. Knap så daily. Det var knap så nice. Det var mega nice. Ved du hvad? Der er sikkert en anden måde, der gør det meget nemmere at lave det her. Ja, det skal det nok være. Men det gør vi ikke så meget. Men. Men nu ligner det bare, at de står sådan... Bum, mærkeligt, så skal det næsten stå sådan her. Med sådan en her under. Den der var ind. Arh, nu er tribunen altså ved at se godt ud. Ja, det tror jeg gerne. Det er... Nu skal lige at se, om lige så bare lige have lavet. Jo, det her i stand. Der skal bare være to der. Okay. Fair nok. Så prøver vi sådan, stopper, endnu en gang. Kom lige op og kigger lige med. Det var forkert. Noget ved, at man laver det her. Arh, du kan ikke huske, hvordan det så ud. Ej. Dumme. Det er meget forkert i hvert fald. Dumme Mr. Foxing. Og altså, det er sådan, vi gør i stedet for det her. Okay, bare to. Men om det fungerer lidt bedre, er det ikke det? Hov for pokker. Hov for pokker, blev der sagt. Så vent du for rigtigt. For pokker. Hvor er der pokker? Pokker. Det er der noget. Sådan er to. Det kan godt lide en bænke lidt der. Nu skal jeg så gå helt ned for at se, hvor mange den er. Og så glemmer jeg det, når jeg kommer op i den anden ende. Sådan. Så er du sikkert, ja. Hvad, vi skriver det fandme ned, vi gør. Har jeg ikke noget? Nej, jeg ned. Jeg har ikke noget at skrive med. Nå, jeg har min mobil. Sådan. Gå ned på den så. Telefon. Dog. Okay, vi har... To. Og vi har... To. Og vi har tre. Og så har vi en. Og vi har en. Åh, det tæller bare. Og vi har... Ja, så dem tager vi først. Bum. Hvad ignorerer ham? Hvad? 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 Nej, oh wow. Så stop dog. Nej. 2 og 2. 2 og 2 giver 4. Og så 3. O og Lis laver matematik. Og 1. 2 og 2 siger. Hvad siger du? Whatever. Har du ikke set det eller hvad? Nej, jeg har ikke. Ikke sige, du kan se 2 og Lis. Det tror jeg ikke, jeg har.
fanden er Boralis? Det er sådan noget sjovt noget på YouTube. Nå? YouTube. Hvorfor har jeg ikke set det? Ej, jeg tror ikke, du kan lide det. Det ved jeg ikke. Nå, okay. Så nok, derfor, jeg ikke har set det. Virkelig plat. Så nok derfor, jeg ikke har set det. Ja. Det er jo derfor. Hallo, det er da helt forkert. Nej, det er da helt rigtigt. Sådan. Kommer sikkert bare en masse kommentarer. Skal du være tiden så for ting? Nej. Det er faktisk ikke. Det skal du da. Ja, det er ikke. Du skal respektere Mr. Fawzi. Bum. Det er de ældre. Hov du. Lollies. 1, 2, 3. Kan det her godt være bænket? Og så er der bare sådan et hul herunder, så det er ikke så... Det ved jeg sgu ikke. Plastisk ud. Og det er sgu da også, at det skal bruge. 3. Nej. Og 2. Så vi spiller bænke, og vi har... alt muligt gøjl, og så skal vi bare lade sådan nogle skabe op med et eller andet. Men du ved. Nu kommer jeg ud af den. 3, 2, 3. Bum. Og 3. Og 3. How's it going? Stille og roligt. Super. Super. Hvor for det? Det der. Det der. 1, 2, 3. Og 2. Og 3. Og 3. Og 3. Det var også sjovt. Nej, nu bliver det fint. Hvor er det typisk, at det så lige præcis ikke passer, men der skal være en mere her. Det var dog bare dybt irriterende. Mm. Lad os prøve det. Sådan. Nu tror jeg fik den rigtig faktisk. Sådan. Vi håber i hvert fald. Kommer lige op og kigger. Ej, det ser også for 10 minutter siden. Ja. Jeg kommer lige op og kigger nu. Du skal lige sætte den her bænk. Så det passer sådan nogenlunde her. Det er det. Bøjleri jeg har fået gang i. Bum. Så. Flyver jeg lige op og kigger. Ej, hvor er det fint, Molle. Mm. Det er delt med fint. Det skal, når der er så hegn også. Ej, hvor er det dejligt, dejligt, dejligt. Det er rigtig godt. Det er bare fantastisk. Men det ved jeg ikke, om vi skal kalde det for episode 3. Jo, oh, lad os gøre det. Og så fortsætte næste afsnit. Det synes jeg helt bestemt. Hej. Så indtil næste gang. Ja, farvel du. Hej. Farvel.